Hallo alle sammen, og velkommen tilbage til... Jeg blev nakket, Koba. What? Jeg blev bare tæsket løs på. Fuck på alligevel. Det var overhovedet ikke på det der. Jeg troede, vi var en del af de skudsikre, så blev jeg bare tæsket løs på til at starte med. Vi er ikke skudsikre. Åbenbart ikke. Bliver bare gennemhullet. Det er en ny bande. Jeg var meget på. Nå, men vi er simpelthen tilbage, og vi har lavet en lille smule siden sidst. Det har vi. Vi har, hvis vi bare kan kigge i din kiste her... Bang, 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 brød ud over det hele. Og det har jeg faktisk også inde i min kiste, inde i min tiny celle. Så målet er lidt, at vi skal komme væk fra C, og du har en lille hemmelighed. Ja, jeg har jo spillet lidt herinde i mellemtiden, og jeg har simpelthen vundet en dejlig jackpot. Jamen, han er kraftedeme heldig, altså. Hvad kan jeg sige? Jeg gør det godt. Så, der er vel ikke så meget at sige til det. Og ikke blot med, at du har fået 50.000. Du har fucking mere end 50.000. Ja, 55. Ja. Jeg har 238 dollars. Det er jo ikke helt 50.000, kan man sige. Nemlig ikke helt 50.000. Hvad sker der for ham der? Gå nu væk. Ja, sådan der går. Så for satan, han skal ned. Sådan der. Ja, puha. Så lærte han den. Nej, så Kova, han køber nogle poletter til mig, og så håber vi, at han selv smitter af. Og ellers så har vi det brød, I så der, og jeg kan også lige gå hen og vise det, jeg har i min celle. Du kan bare komme med her. Det vil jeg gøre. Lige over i min celler her. Celleri kalder man dem også. Prøv at se der. Hvor meget brød der lige jeg er. Jeg kan overhovedet ikke komme ind ad døren. Jamen, Kova, hold da op. Ja, øj, han skubber, han er... Han er noget af... Det er ham, der står og slog mig igennem før, tror jeg. Jamen, det var det. Men det er ikke fordi, jeg synes, det er ubehageligt, han gør den der slags... Han er sat med ubehagelig, ham der. Men altså, jeg bruger mig ikke om hans attitude. Det gør jeg heller ikke. Han har lidt af et attitude-problem. Nå, attitude-problem. Gå ud og spille. Ja, lad os gå ned og tage spille pengene væk. Jeg køber diske for 55.000 og håber på det bedste. Præcis. Nej, ikke 55.000. Det er ikke præcis, Kåre. Det var slet ikke det, jeg håbede, vil du sige. Men det bliver også svært lige at få dem givet til mig, uden du kommer til at give dem til alle mulige andre. Jeg køber dem, og så går vi over til cellen, og så... Nå, okay, det er smart. Så kan vi dø på hele vejen tilbage. Ja, ja. Det er super. Nej, det er cool tænkt. Ja. Okay, men det er det, vi gør. Ellers så kan jeg også selv åbne dem, hvis det er det. Nej, fordi så får du bare penge, og vi kan ikke give penge til hinanden, tror jeg. Nej, jeg ved det godt. Nå, men jeg har 7 diske til dig. Okay. Kom, vi løber lige tilbage. Ja. Løb, Kåre. Borgel, jeg skal nok være meat shield, hvis det er. Yes, jamen jeg er fuld galop. Jeg er et kødskjold, som det vil. det er ikke helt samme klang på dansk, vel? Kødskjold. Nå, drop den til mig. Jeg lægger mig i kisten her. Okay, kan jeg få noget... noget altså, hvorfor er det ham der, han... Det ved jeg ikke. Jeg smider lige Disney overbord. Jeg bryder mig ikke om dig. Jeg har smidt Disney overbord. Nej, han er virkelig irriterende, ham der. Freak! Hvor var bodyguard, når vi har brug for ham? Nå, kan du ikke smide noget melon? Jeg har 7 stykker. Jamen, jeg skal bare lige sådan tage regener. Det er bare, jeg magter ikke at dø nu. Hvor meget mangler du fra at kunne regen? Jamen, jeg kan regen nu, men jeg er på halv liv. Og ham, ja, okay, der, Tardovichen, han kommer nok tilbage lige om lidt, ikke? Jo, men det kunne man godt forvente. Så jeg tager ikke lige tage min inventory. Ellers så har jeg noget brød, du kan spise. Super god idé. Galen plan. Nej, der var rigtig mange, der lige kom med den clue, som vi havde hørt lidt rygte om, at vi skal til det sorte marked for at sælge det brød der. Jeg har dog ingen idé om, hvor det er henne. Nej, men vi skal nok finde det. Ja, ellers så må vi få en guide til det. Og nu er Freak derude til at stå og passe på os. Åh, oh, ham der, han kom der helt sådan der, det så Freak den her gang. Hvordan kom han derhen? Bang, der røg han væk, når du nakkede ham. Nej. Han blev jailet. Bum. Ja. Det var vist også på tide. Det er lige præcis på tide. Okay, skal vi tage runnet nu? Skal jeg løbe med alle 7 på en gang, eller skal jeg sådan... Tag dem alle sammen. Tag dem alle sammen? Ja. Tag dem alle sammen og dø. Okay, fint. Du er lige klar til at revenge mig, hvis da jeg dør, ikke? Jeg vil gøre mit ypperste. Okay, det lyder sat med ybert. Ybert. Han lyder som en, der bliver mobbet i skolen. Nå, hvad var det? Det er diamanten ting, du har købt til mig, ikke? Jo. Jo, det er det. Okay, er du klar? Så er der jackpot, Koba. Hvordan kunne du få jackpot i det her? Jeg fatter det ikke. Jeg var heldig. Hvad reagerede folk med nede i chatten? De må have gået amok, Kåre. Jeg var sådan et, optager du? Og det gjorde du ikke engang. Nej. Det bedste moment i dit liv. Okay. I dit fængselsliv, Kåre. Nå, ja, okay. Ja, det er selvfølgelig ærgerligt. Og så optager du ikke, altså. Puh, ja. Jeg var ikke lige opmærksom på okay, det. Okay, jeg har fået diamond og iron indtil videre. Det er jo ikke jeg godt. Jeg fik mere jern. Er det ikke heldigt?
Men det er fint nok, jeg tjener lige så stille og roligt penge her. Ja, men jeg har jo mistet 5.000 på det. Ja, ja, men det er jo lige meget, fordi du har alle de penge, du skal bruge i forvejen. Jeg har lige fået en diamond. Jeg fik også lige en diamond mere. Ja, så får jeg lige jackpotten. Det er fint. Nej, smid den nu til mig, Kova. Nej, jeg vil også spille lidt. Du skal jo ikke bruge flere penge. Jeg fik iron. Det er lige meget, det er dårligt. Det er da ikke dårligt, når det er gratis. Det er ikke der er brug for. Hvad det, Kova. Hvad der er vundet, du, er vundet. Du er rig i forvejen. Du skal ikke bare rave til dig. Og jeg fik lige emerald. Ja, okay. Det er jo meget godt. Det er godt. Jeg er på 2006. Nej, det er jeg ikke. Det var ikke rigtig opdateret. Jeg er på 4600 nu. Og der drager jeg ikke, så går den forbi det. Nej, dommer. Så kan vi jo så sige, at vi skal have solgt alt brødet alligevel. Fordi at... Og så har vi sikkert for mange penge. Og så gambler vi de sidste penge væk. Det synes jeg lyder som en rigtig god idé. Tror du, vi har for mange penge? Har vi så meget brød? Det tror jeg. Jeg ved det ikke. Lad os håbe det. Jamen, jeg ved ikke, hvor meget det er. Han er grøn. Har du set ham? Han er grøn. Har aldrig set så grøn en person på vores held, Kåre. Han har grønne fingre. Han stjæler. Det ved vi. Oj, det er min. Kåre, så skal du ikke tage den. Nej, så skal du, spiller du den væk. Det er mine penge. Jeg kan ikke overføre den til dig. Beklager. Jeg fik jackpot. Nej, så kan drage ikke forbi igen, altså. Jeg har set det to gange, og det vader bare forbi. Mit held har vendt. Jamen det er også lige meget, for du er ude herfra. Er du gået? Nej, du er her stadig. Nej, jeg er stadig. Okay, men skal vi så... Skal vi prøve at finde det sorte marked? Ja, vi kan måske lige lave noget research, så vi ved lidt af, ja, hvor det er. Så vi, wow. Ja, ja, før jeg vi starter hen. Jeg sidder fast på en eller anden måde. Kora, nu. Jeg bliver slagtet. Rip Kora. Nej, men jeg døde ikke. Okay. Så jeg blev ikke helt slagtet. Kun halv. Jeg kom master sindssygt lige og redder mit liv, altså. Fantastisk vagt. Nå, jamen skal vi lige prøve at rende lidt rundt og se, om vi kan finde det først, og så kommer vi tilbage om lidt. Nej, vent, jeg har en disk mere, Kova. Har du en disk? Diamond pullet. Bang, jeg fik lige en diamond pullet. Flink fyr. Pibi, dejlig mand. Pibi? Jeg har fundet danske nej, spil igen. Okay, fik jeg. Nå, ja, det var... Lad os se, om vi kan finde det sorte marked, og så kommer vi tilbage, når vi... Nej, en diamond pullet! Jeg har også fået en. Den skal spille min. Jeg fik emerald, Kora. Jeg er meget tættere på at komme ud herfra. Jeg fik også emerald. Jamen så køb nogle flere til mig. Vi kommer aldrig ud herfra, Kora. Nej, det er alt for sjovt det her. Jeg tror muligvis lige har begået et kæmpe selvmål. Nej, har du købt for meget? Næh, den tæller ikke ned. Hvorfor tæller du ikke ned her penge? Ellers så kan du få lov til at sælge noget af brødet jo. Hvor meget har du købt? Jamen, jeg købte to, men jeg... Der ligger den, Saki. Uha, der er en, der prøver at stjæle den, ja. Okay, jeg prøver også lige en, bare fordi jeg kan. Slap af, du kan. Ja. Jeg fik emerald igen, Kova. Nu er mit held bare derudad. Bare plingelingeling. Det er på 10.000 nu. Nå. Nå, men så er du good to go. Jeg er tættere på at være good to go, altså. Men, som vi har sagt... En disk mere? Ej, nu må du lige. Som vi har sagt det par gange. Lad os se, om vi kan finde det sorte marked der. Og så kommer vi lige tilbage, når vi ved lidt nærmere, hvor det er, vi skal løbe hen af. Yes. Nu har vi efterhånden været ude og scoute området lidt og fundet ud af, hvor det sorte marked ligger. Så har du samlet dit brød op? Jeg har alt mit brød, og jeg har rædselslagen for at fucking dø. Så der står så mange derude. Og nu er det er nu, vi skal løbe. Der er en vagt. Okay, er du klar? Ja. Let's go. Go, go, go. Nå, jeg nåede ikke at lukke min dør. Det gør jeg heller ikke. Den er jeg står fuld åben. Jeg tror heller ikke, de kan stjæle det store. Der bliver fest inde i min celle, når der vi kommer til. Men vi skal herover. Oh, der står en og vogter, og han nej. Har... Ah, løb, Kova John! Jeg er nede, Kova. Døde du? Nej, jeg var nede i det rigtige sted. Der er en, der jagter mig. Kova, løb som vinden, Kova. Jeg er på vej. Du er hen mod vagten. Råb om hjælp. Hjælp! Hjælp! Råb om mere hjælp. Mere hjælp! Okay, kan man blive angrebet, når man står herinde? Eller skal jeg sælge det hurtigst muligt, eller skal jeg lige vente på dig? Jeg tror ikke, man kan blive angrebet hernede. Jeg håber det ikke. Ellers er jeg rimelig død, men jeg er dernede lige om lidt. Okay. Skulle jeg meget gerne være. Jeg kan se, der kommer løbende der. Jamen, okay. Jeg er sammen med Farmer Joe. Ja, der er ikke nogen, der slår på mig. Så jeg tror ikke, man kan blive angrebet. Ja, okay. Super. Det var altså ret vigtigt, vi døde der. Nå, okay, men det er mig, der skal sælge alt sammen. Så jamen, du droppe det her nu. Oh. Der kan ikke komme nogen herind, jo. Det kan de vel godt. Det kan de sagtens. Men du skal måske lige vente. Jeg tror lige, at der er en lille hikker her. Hvor smed du det hen? Jeg kan ikke se det. Nå der. Nej.
Okay, jeg havde jo, det jeg fik, stadig, og, ja. Jeg fik noget af det. Jeg fik en stack. Jamen, jeg har også kun min stack. Okay, jeg har også. Sælger du? Ja, skal jeg sælge nu? Ja, jeg tror ikke, der er noget bedre tidspunkt. Jeg tror ikke, at det er, fordi den stiger i værdi. Gå nu væk, hov. Jeg har altså også lige solgt lidt. Så nu er jeg rigtig rig. Jeg har solgt alt mit nu. Jeg venter spændt på at se, hvor meget det bliver. Bang! 79.000. Jeg har masser af bænkover. Okay. Lad os komme ud af det her hul. Lad os rykke. Gal, vi har farmet alt for meget kover. Det er perfekt det her. De skudsikre er på vej ud herfra. Det er sidste gang, vi ses. Prøv at, vi kan lige vinke farvel. Ses, fuckers. Noobs. Farvel. Vi er meget tættere på friheden. Nu. Lidt. Det er dejligt. Ja, det er virkelig rart det her. Se, så kommer vi op til vores venner, Værsing og Elgen. Som måske ikke helt er venner. Det er rygterne, ja, siger, at de går og bekriger det. Hinanden. Der går en masse rygter i hvert fald. Det tror jeg nok, de der gør. Men hvordan kommer man op i B? Jeg tror, man kan spørge rigtig pænt. Jeg ved det ikke. Okay, det er... Hvem skal vi spørge? Skal vi spørge... Der står en, der hedder Benjamin her. Kan vi spørge ham? Nej, jeg synes bare, vi skal sige... Kære vagt, kan I være så elskværdige at rykke os op i B? Der står en masse mennesker og prøver at få ramt på mig med deres hjernesvær. Det er faktisk rigtig rart. Hej, venner. Jamen, det er vel... det kunne godt være, at man måske lige skulle... Kunne prøve at spørge en eller anden pænt, om vi måtte rykke op, så. Skal jeg ikke bare skrive en kære besked? Kære vagt. Kære vagt. Nu vil vi gerne ud herfra. Ej, må ikke det er han i spawn eller andet sted? Vi vil gerne. Vi vil anmode om en opgradering. Kommer jeg nakker mig. Sådan. Jeg tror, den er han i spawn eller andet sted. Hvad, så har jeg skrevet en lille besked. Jeg synes, jeg har set et skilt herovre, hvor der står... Er I klar? Ryk op. Jeg tror, ja, vi skal over til spawn, tror jeg. Jamen, jeg kan bare ikke huske, hvor det er henne af. Spawn er her. Ja, så langt er jeg med, god. Er det ikke her? Det er lige her. Næh, næh. Du kan lade være med at sige, det lige her, når det ikke er lige der. Der, bum, rank op til B. Det er på den anden side af der, hvor du er. Det er hen mod... det der her? Kemist noget. Ja, lige her. Herovre, god. På væggen. Skal med vi gøre det? Er det nu, vi trykker? Skal vi have noget med? Vi mister jo nok alle vores ting, når vi kommer derop, ikke? Og så giver du de ting. Gaver til folket. Hey! I kan også spille de penge væk, vi har i overskud. God. Har vi ikke lært noget? Jo, det ender galt. Det ender rigtig galt. Skal vi bare ranke op? Lad os gøre det. Boom! Ja! Boom! Ja! Woj, det er allerede meget mere fancy, det her, God. Se, prøv at se der. Der er diamantgear og alt muligt lækkert. Jeg er rimelig fattig. Drop dine ulovlige ting her. Nej, for de er aldrig til at gå. Nå, men her, nå. Der er nogle andre regler, andre spilleregler og sådan noget. Alt muligt, vi ikke rigtig lige har styr på allerede her med kokain og narko. Det står de meget hårdere ned på. Så det kan godt være, at vi måske lige skal snakke med den flotte fyr lige der. Der det render kunne rundt. Det godt tænkes. Lige der. At han måske lige kan give os en guided tur og lige en lille introduktion til, hvad det går ud her. På heroppe i Los B. Det tror jeg, det var en rigtig god idé. Hvad så, drenge? Der er noget frisk kød her, hva'? Hvad laver I her? Rolig, sådan skal du ikke snakke om Kova. Det synes jeg ikke er... Det er ikke respektfuldt, det. Har du set den krop der? Jeg skal i hvert fald ikke tabe sæben her. Nej, det tror jeg ikke. Tabe sæben der. For satan, han er aggressiv, altså. Tabe sæben, og så får du... Pas nu på med de anvides. Det må du ikke være sikker. For satan der. Nu skal du altså ikke rette rundt med dem der. Kan du ikke droppe mig noget mad i stedet for det der fisk? Jo, det kunne jeg sådan sikkert. Okay, jeg får allerede sådan en idé. Jeg skal også have noget. Jeg får... Oj, kan man spise kylling her? Der er kyllinger her, man. Gal, man lever livet her. Har du fik min kylling af? Nej. Jeg skal ikke sige ham, det han tog. Det har jeg lige taget, Kåre. Det er fordi, at det stakker sådan sammen. Ja, det er rigtigt nok. Sådan der. Du får kun to stykker. Jeg har otte. Du kan godt få to mere. Og der er Judex, han er her også, dreng. Så kan jeg se. Han har alle mulige ting, han ikke må have på. Han ligner en elf. Jo, men det er læderarmer. Det må du godt have på. Det må du også ned i se. Men har I prøvet at trykke på kittet her foran på det her skilt lige her? Jeg trykker. Hvad har I gjort? Oj! Så får I læder blandt andet, og I får noget mad. Og en hel masse pickaxes. I kan faktisk sælge jeres iron pickaxes, hvis I vil. Skal jeg gøre det? Ikke her, men udenfor herude, kan I. Nå, snedigt.
Men som sagt, der er en hel masse ting. Husk på, de her skilt, der er lige her, der er godt nok ikke nogen item frame, men her kan I sælge blandt andet. Det er Mad Chemist-tingene. Der er også en over på en anden side, hvor I kan sælge lidt andre ting. Blandt andet lapis. Jeg kom til at sælge det derude, hvor man sælger for meget mindre i rigtig lang tid, før jeg opdagede, der også var et skilt herinde. Normalt så kan I se, hvilket Mad Chemist-seller, der er ledig Blue her. Blue Inksack. Ja. Hvilket Mad Chemist-seller, der er ledig her på det her skilt. Så det vil sige, der ikke er nogen ledig lige nu. Så det må I selv finde ud af på et tidspunkt. Ja, vi skal have lavet nogle forhandlinger. Cellerne koster $600 om dagen. Og så er der også nogle andre ting, I kan sælge herude, som man ikke kan sælge blandt Mad Chemist. Som sagt, I kan også sælge kylling forresten, så hvis der er nogen, der sådan går og kaster rigtig meget kylling og sådan noget, det kan godt ske. Så kan I også sælge derinde. Yes. Hvad er ulovligt her? Sugarcane er ulovligt her. Det var det ikke at se. Nej. Okay. Ellers er det stort set alle de andre ting, der også er ulovlige. Okay. Vi er ikke særlig lovlydige, Michael. Så vi skal passe på, altså. Det tror jeg nok lige, vi skal. Vi skal gemme vores ting. Og hvad så, når man så løber ud på den anden side af den her streg, så bliver man nakket? Yes, der er ikke noget pp mere, men nu står der så nogle vagter, men det betyder selvfølgelig stadig ikke, at folk ikke prøver. Nej, prøv at se der. Bum. Er det kort, eller? Det var lidt våget. Det var lige lidt våget. Hvis I går lige ud, så kommer I ned i Danske Spil. Hvis I går lige ud, men går rundt om Danske Spil og fortsætter lige ud, så at sige, så kommer I over i Tramien. Det er det eneste. Skal vi gå ned og tjekke Danske Spil? Vi er ret gode til det gambling der. Vi kan bare lige gå ned og kigge på, hvordan det ser ud. Jamen, det kan vi godt. Er der PvP der? Jeg har hørt, at du er god til gambling. Ja, hvis jeg havde penge. Se, poletfjern, hvad koster det at købe polet? 8.500 for den billigste. 1.000. Det koster lidt mere. Det har jeg ikke helt endnu. Okay, ja, vi skal ikke gamble. Det går galt, så. Til gengæld tjener man pengene lidt hurtigere. Ja, okay. Det håber jeg det. Jackpotten er vel også noget højere, så. Men, der kan man kan godt blive slået her. Men som sagt, hvis I går lige ud derovre på den anden side, så er træmin derovre. Ja. Som så fører hen til pp-min, og så er der ganske almindeligt. Nu løber jeg hen her til venstre, var det. I forhold til spawn, der er minerne. Forhold til spawn. Venstre. Du skulle bare til venstre. Ja, fundet. Så er selvfølgelig min VIP-cell derovre, som jeg betalte dyre domme hos, skylder min sjæl til mafiaen og det hele. Damn. Og der er lidt bloklag. Og så er der sådan en Mad Chemist-mine herovre. Det er sådan set de samme ting, der spawner Mad Chemist, som der gør henne i den almindelige mine, men der er lidt højere frekvens af tingene, så der er lidt flere ting, altså, hvis I forstår, hvad jeg mener. Jeg har lige fundet sandstone. Det er godt fundet, Koba. Tak. Det kan man sælge, Koba. Ja. Det bliver lækkert. Hvad så, jeg har hørt, Elian han også render rundt herinde. Ham kan vi ikke lide, eller hvad? Han besluttede jo så for at besudle mit navn ved at kalde mig Tøsen Værsinger, eller lave en gruppe, der hedder Tøsen Værsinger, så. Hvilket jo ikke er forkert. Kan man melde sig ind i den? Ja, det kan I, hvis det er I. Det er sådan, I vil arbejde. Er vi ude af de skudsikre nu, Kåbe? Nej. Det bliver i hvert fald ikke særlig skudsikre. Skal vi lige se, hvor mange jeg har i min gruppe her? 145 er der i min bande. Det er jo lige så mange, som er online, så det er farligt. Ja, yes. Skal vi lige gå over til træminen? Ja, er klar? Lad os da få en lille blik af det. Det er lige herovre. Okay. Så må vi finde os et sted at bo til næste gang, Kåre. Kunne da godt tænke, så det var vejen. Det her træminen, er det det, man tjener mest på, eller hvad? Overhovedet slet ikke. Okay, så det er skrald, det her? Det er dyrk drugs og mine, det er sådan set, du tjener mest på. Okay. Og så nok andre, tror jeg, i B, der det vist nok rimelig valid. Hernede, vagterne må kun gå hernede i PvP-minen, hvis I overhovedet er med. Yes, der er Saki, og Kåre han også. Efter den røde, så er der PvP, det er derfor, den hedder PvP-minen. Der er et skilt hernede, jeg er ikke helt sikker på, om vi kan gå herned nu, fordi der er så mange mere. Så. Det tror jeg ikke, vi skal gøre. Selvom jeg ikke helt ved, hvem af dem, der er med i bandet eller ej. Men altså, det er bare stedet, man slås, eller hvad? Hvad sagde du med vagterne? De må kun gå derned, hvis det er to. Skal de gå og holde i hånden? Folk, der er dernede, har som regel fuld iron gear på og sådan noget. Så. Wow. Men dernede, der kan man mine diamanter, sådan interval inden for en time, hvis nok. Tilfældigt interval, der respawner to nye diamanter i et sted dernede. Okay. Yes. Det lyder meget interessant. Er I med? Sagen står stadig og kigger dernede længe. Jamen, jeg har også meget diamonds, hørte jeg bare. Så tænker jeg, det er mig. Vi kan prøve at se, om vi kan komme til Black Market. Ja, lad os finde ud af, hvor det ligger. Det havde vi problemer med sidst. Der er to. Er der to? Ja, yes, vi starter med at løbe lidt lige ud her ind til Danske Spil, og så løber vi den, der til venstre. Og så løber vi hen til højre, hen i hjørnet. Okay. Og så går vi ind i den mellemgang, der er der. Er I med? Ja. Det er I. Godt. Så snyder vi folk ved at løbe herop.
Så hopper vi ned om lidt. Ja. Når vi kommer til mellemgangen her, så hopper vi ned. Og så går vi ind under. Haha. Galt, du blev snydt, Kåre. Ja, fuldstændig. Er I med? Ja. Okay. Kåre blev bare lige lidt alle er blevet snydt. Prøv at se, der er ikke nogen med. Nå. Og så nogle gange, så står der en. Ja, det gør der. Der er en vagt. Han er ikke hurtig nok. Døde du? Jeg håber vagten. Ja, jeg er død. Åh, oh, nej. Nå, men gæld om bare at løbe ind, hvis I kan. Jeg er inde. Nå, så kan man sælge herinde. Yes, så kan I sælge ting og sager. I skal passe på, skilten er byttet om i forhold til C, så I risikerer at gøre det samme som mig og købe brød for 45.000. Det kommer vi også til at gå, og du ved det. Og selvom vi er blevet advaret, ja, ja. Og vi bliver sikkert ved med at gøre det. Ja, ja, det sker mere end en gang. Folk render rundt i fulde iron gear her. Så må vi hen og gameplay, altså. Ah, Kasper! Nå, jamen, det er, jeg synes, det var en fin introduktion. Hvad, så var det det andet? Nej, det... der er en til min Black Market. Okay, skal vi også lige se? Jeg døde med alle mine ting. Rip mig. Ja. Med alle dine ting, det kan ikke have været meget. Okay, Kåre, så her. Så du lige alle de ting, jeg havde? Det var over mange ting. Nej, what? Hvorfor dræber vagten mig? Nå, det var nok bare en fejl. Med vilje. Det kunne være lidt sjovt, hvis du... Du gik ind foran, hvad jeg tænker. Ja, det går. Nej, jeg tror, du gjorde noget. Er vi... Jeg er over ved træffer. Jeg gik også ved træmine. Okay, det skal I ikke have. Og mød mig ved danske spil. Okay. Jeg kan ikke få lov til... Hold nu op, jeg kan ikke få lov til at gå ind i... Sådan der. Jeg blev kastet ud hele tiden. Jeg er inde. Au, der var en, der puffede til mig. Okay, er I klar? Ja. Kan I se, det er derhen til venstre, der er nogle celler mere, der skal vi hen. Okay. Yes. Der er en bugbot her. De er som ligesom i seng. Altså jeg kan ikke engang huske, hvor det første er henne, så jeg glemmer nej, ja, det her. Det bliver en kamp. Er I med? Ja, sådan der. Ikke, det slår mig. Så det herinde. Okay, du. Der står nogle og camper her. Nogle bøser. Jeg fandt noget. Er det tit, der bare står folk og camper? Så hopper I ned her, men når man først er gået ned, kan man ikke komme op igen? Nej. Og så man skal ikke have mere, men man kan tåle at miste. Jeg tror herinde kan du sælge seeds, det kan du vist ikke over ved den anden. Hvor? Et brød for 5.000 per brød her, eller hvad? Ja, købe. Husk nu, det er omvendt skiltet, omvendt. Sælge nede. Nå, der. Ja. Nå, B. Det kunne da overhovedet ikke betale til det der. Jeg tror man fik mere end en for den. Og jeg har sådan en dobbeltkiste eller sådan noget fyldt med seeds. Ja, jeg havde en stak. Så hopper I ned her. Dør man? Nej. Og så går I lidt rundt, indtil I finder ud. Det var forkert. Jamen, jeg kan den stadig ikke. Vi ses om 38 minutter, når vi lige har... Hvor blev du af? Gik jeg forkert der? Ja, det gjorde det. Aha. Jeg ved ikke, om jeg skal sådan der. Efter ham her. Jeg er for stresset det her. Okay. Jeg er ude. Kova. Heal, det er mig. Kova. Okay, så skal vi parkour. Ja. Jeg er her. Yes. Tricket er at starte med at sprint helt hernede fra. Og så bare hoppe hele vejen. Nej, jeg kan ikke se en skid. Hej. Hop på platformen. Se, så klarer man den bare i one go. Ja. Hvad var tricket? Det er altså ikke parkour, det er ikke lige min stærke side. Tricket er, når I kommer herfra. Ja. Så hold turbo inden, og så bare tryk op. Hvis man nu lige sidder fast her i flere timer, hvordan kommer man så ud? Så bliver man dræbt. Så skriver man skrådstræk suicide. Okay, godt nok. Men den er altså ikke særlig svær. Nej. Jeg tror det er... Wow. Altså, det jeg gjorde, det var at løbe på siden af hardslappet, så man ikke skulle op på fændelset. Så behøvede man ikke at slå hovedet mod loftet. Jeg har aldrig haft nogen problem. Kova, tag den i et løb. Kom nu, Kova. Kom nu. Ja, jeg har den nu. Han tog sig der. Mine ting. No. En hakkebombe. Oj, der var en anved og sådan noget. Det er sikkert mit shit. Ups. Nå, men jeg kan ikke finde jer igen. Nej, men vi kommer tilbage. Vi kommer ud i træminen. Jeg kan slet ikke forstå din taktik, hvad jeg tænker. Jeg holder bare hop inden. Jeg tror, det bliver et black market, jeg aldrig nogensinde kommer til at besøge igen. Ja, det er rigtigt nok. Vi tager det andet, Kuba. Det er meget bedre. I skal bare kun tage ting med, som det er i... Ja, okay. Det er rigtigt nok. I skal sælge, og så bare... Der er mange, der bare laver sløv suicide. Jamen, det virker da også fornuftigt, fordi det andet var da alt for svært for mig. Sådan der, jeg er ude. Hey. Der er ikke mere på kurve, vel? Nej. Har du lige noget mad, forresten? Altså, hvis du spørger pænt og har penge. Må jeg bede om noget mad? Hvis du har penge. Du kan få min butt. Jeg havde kun et stykke kylling. Jeg har lige spist de to andre lige foran fjeset på dig. Nå, efter det her, så er der ikke PvP mere, så kan vi teknisk set slå hinanden, men... Så er der PvP, hvad jeg tænker. Ja, så er der ikke non-PvP.
Hvor blev I af? Jeg var vi ved trammen. Vi kommer ud i trammen. Han ved, jeg tror, det er modsatte side i forhold til PvP-minen. Der er sådan en hul ind i væggen. Okay. Det er da et varmt sted, vi går her. Ja, det er sådan lidt... presser mig igennem! Og Kova aner ikke, hvad det lyder som et toilet. Aner ikke, hvad fanden. Ja, vi snakker! Ja, jeg har jo. Ja, men du ved stadig ikke, hvad det er, vi henviser der. Jeg kan følge lidt med i, hvor jeg er. Det er det her hen, hvor jeg er. Woo! Her Kova! Woo! Hvorfor kan godt angribe dig der, Kova? Nå. Jeg sidder fast her. Det kan de ikke her. Woo! Sådan der. Jamen, det var jo... Det var en kæmpe tur. Succes. Jamen, så ved vi det. Det har vi glemt til næste gang. Men ja. Hvad vi til gengæld ikke har glemt, det er, at vi skal finde et sted at bo. Ja. Og så kommer I ud herovre, ikke? Jo. Så vi må finde nogle dejlige mennesker. Og lige se, om vi kan få skaffet os et lille bo. Et kæmpe bo. Helst et kæmpe bo, ikke? Ja. Det kan det være, at vi kan bo sammen denne gang. Det vil være hyggeligt. Det vil være lidt hyggeligt, ja. Ja. Så skal jeg også have en dobbeltseng. Det tror jeg godt, vi kan få arrangeret. Så I kan holde i hånden, når I sover. Lige præcis. Som vi nu gør det bedst i ren fængselsstil. Ja. Ja. Men er det nu, at de skudsikre siger... vil du sige mere, end det bare det pu-pu? Vi ses! Farvel. Hej.